Godmorgen, og velkommen til dagens snak om energi- og klimasyn og tilskud. Vi har et program i dag, hvor vi vil guide jer lidt igennem de nye regler, og så vil vi blandt andet også snakke om den nye bekendtgørelse for tilskud. Så jeg håber, at vi går en spændende formiddag i møde her. Vi har fået besøg i studiet af Jeppe og Rasmus, som også vil deltage lidt i en paneldebat. Og hvis jeg lige sådan skal starte med at sige sådan, hvem vi har med at gøre med i dag, jamen, så er der Jeppe. Jeppe, han er en erfaren projektleder med i international data og bæredygtighed. Han bruger i dag sin uddannelse som kan mærke i rollen som Head of Sustainability og /ESG hos Nick Christiansen-gruppen, og har tidligere ageret som Global Product Owner hos Schneider Electric, hvor han havde ansvaret for en del af det nordamerikanske marked. Jeppe, han er blandt de første i Danmark til at arbejde med implementeringen af den nye bekendtgørelse 761, som kom i sommer omkring energi- og klimasyn, og hvor vi her i NGS netop har lagt sidste hånd på skrivefasen af rapporten, og vi er klar til at forhåbentlig at aflevere snart. Så er der Rasmus, eller Mester Tilskud, som har boldret sig i havet af energieffektivisering i 12 år. Der er ikke nogen grund til at berøre tidligere arbejdere, der har været før NGS, fordi han har været i NGS hele sin professionelle karriere. Til gengæld er han måske den mest rutinerede til tilskud i Danmark og energieffektivisering. Rasmus han har besøgt de fleste produktionsvirksomheder på dansk jord, så det er egentlig overflødigt at gemme jeres beskidte undertøj væk, fordi Rasmus han har allerede set det hele. Rasmus han er her i dag for at give et lille indblik i hans enorme viden om tilskud og energieffektivisering, og samtidig præsentere for den nye bekendtgørelse, som er landet i høring. Velkommen til begge to. Tak. Hvad har I af forventninger til den her næste times tid, vi har sammen? Det kan være, at vi skal starte med dig, Jeppe. Forhåbentlig at blive klogere og have en god dialog. For mig personligt måske blive lidt klogere på forskellige ting. Der er også ting, jeg kan blive lærer bestemt. Så det vil jeg sige, det er sådan overordnet. At have en god dialog med jer to kloge hoveder, og så dele lidt om, hvordan vi gør det i Nick Christiansen, og lære lidt. Jamen, altså jeg har en forventning om, at vi kommer godt rundt omkring de nye regler, men også snakker lidt om potentielle muligheder inden for finansiering til de her optimeringer. Fordi vi ved jo godt, at der skal være noget på bundlinjen, og der skal også gerne være en god tilbagebetalingstid på projekterne, før man går ind i det. Så jeg håber, vi kommer godt rundt omkring det hele. Tak begge to. Vi skal nok høre meget mere til jer. Først så tror jeg lige, vi starter med indlæg omkring energi- og klimasyn. Yes. Jamen, velkommen til. Og man kan selvfølgelig ikke holde et webinar, uden at der også er et par slides, sådan så at I også får syn på sagen og kan se, at vi har lavet noget fin grafik, så I måske bedre forstår budskabet. Sådan lige agendaen, som jeg allerede lige har berørt lidt, det er, at vi skal snakke lidt om de nye regler. Så skal vi snakke om energi- og klimasyn sådan i al almindelighed i forhold til, hvad det indeholder. Så går vi over og har en lille paneldebat, hvor vi så til sidst slutter af med både tilskudsmuligheder, men inkluderende med en paneldebat og eventuelle spørgsmål fra jer. Så de nye regler. Jamen, det hele udspringer af det europæiske energieffektiviseringsdirektiv. Der var selvfølgelig det europæiske energieffektiviseringsdirektiv før, som kom i 2012, og så er der så kommet et revideret et her i 2023. Og den har ligesom ændret måden, hvorpå at man kigger på, hvilke virksomheder er det egentlig, der er spændende at inkludere i det her direktiv. Så førhen så er det obligatorisk for de store virksomheder, altså de virksomheder, der er defineret som en stor virksomhed efter EU's forskrifter, blandt andet over 250 medarbejdere og 43 millioner i omsætning om året, euro selvfølgelig. Nu er det så gået over til at være ren og skær på energiforbruget i stedet for. Det vil sige, at man godt kan være en SMB, men samtidig stadigvæk skulle lave energisyn eller sågar energiledelse. Det betyder, at virksomheder med en energiforbrug på over 85 terajoule eller derover,
skal implementere energiledelse og udføre klimasyn. Energistyrelsen vurderer, at der er tale om ca. 150 virksomheder her. Kravet her er, at man som minimum dækker 90% af energiforbruget. Der er ingen krav om gennemførelse af energieffektiviseringstiltag, som bliver fundet i forbindelse med energisyn, men der er et krav om offentliggørelse af selve handlingsplanen, og det kommer jeg ind på lidt senere. Så i forhold til energisyn, så er det så virksomheder, som ligger imellem 2,78 GWh og 23, som var den øvre grænse før. Og der kan jeg se, det kunne jeg lige have tilføjet til det her slide her. Men i hvert fald så måden, hvorpå man kan opfylde sin energisynsforpligtelse, det er, at man kan udføre et energisyn. Man kan også implementere certificeret ISO 50001, altså energiledelse, ligesom man kunne for dem med det helt tunge energiforbrug. Det vil også være en måde, hvorpå man opretholder sin forpligtelse. Eller man kan implementere certificeret miljøledelse efter ISO 14001, suppleret med en energigennemgang, og der er det vigtigt at bemærke, at energigennemgang i henhold til ISO 50001, kapitel 6.3, ikke er tilstrækkeligt længere, som førhen lidt har været metodikken. Der har Energistyrelsen i deres vejledning ligesom angivet nogle retningslinjer for, hvad der skal til, for at man kan nå helt i mål. Energiledelsesforpligtelsen, den kan så kun opnås ved, at man enten implementerer ISO 50001 energiledelsessystem eller certificeret miljøledelse efter ISO 14001, kombineret og suppleret med energigennemgangen jævnfør Energistyrelsens vejledning. Og det er meget vigtigt, fordi det var det, man kunne også opnå sin forpligtelse før, ved at man ligesom kombinerede ISO 14001 og kapitel 6.3 fra ISO 50001, men nu er det simpelthen, at man skal simpelthen bruge Energistyrelsens vejledning. Så ja, lige kort om, hvad de forskellige dele egentlig er, så I lige har en idé. Jamen et energisyn, det er meget, altså det er fuldstændig som I kender det faktisk, altså, og nogle af jer har prøvet det før, og andre har måske ikke prøvet det før, men i hvert fald de af jer, der har prøvet det før, de kender systematikken i det, men det er en gennemgang af virksomheden og energidata tilhørende virksomheden. Man ender med at kortlægge energiforbruget i en virksomhed og identificere mulighed for besparelser. Så den er egentlig sådan lidt todel, hvor man starter med at lave kortlægge energistrømmene igennem virksomheden, sådan så man ligesom er sikker på, jamen hvad er det egentlig for en energiforbrugende enhed, der passer med det her energiforbrug. Og så til sidst så identificerer man selvfølgelig muligheder for at opnå en energibesparelse på energiforbruget. Derudover så er hvad kan man sige, udfaldet eller resultatet af hele det her arbejde her, det bliver en rapport med kortlægning og anbefalinger til energibesparende tiltag. Energiledelse. Det er sådan lidt mere, hvad kan man sige, folk de kan godt blive lidt skræmte, når vi snakker ISO-certificering, og det er også mere end et energisyn. Altså det er en mere systematisk tilgang til styring af energiforbrug med henblik på løbende forbedringer og effektiviseringer. Her der kommer der også et administrativt ben på, hvor det også er vigtigt, at man får inkluderet alle mulige andre elementer i virksomheden. Blandt andet så skal man lave større regressionsanalyser på tungt energiforbrugende udstyr, men man skal også inkludere en informationskampagne, sådan så alle i virksomheden for eksempel er på en eller anden grad involveret i energiledelsessystemet. Derudover så skal man lave kompetencematrix, SWOT-analyser. Så der er ligesom energiledelse opfordrer til et meget større samarbejde og meget mere effektivt arbejde med energieffektivisering. Men derudover så er det også et mere omkostningstungt arbejde for virksomheden at implementere energiledelse end at få udarbejdet et energisyn. Selvfølgelig. Yes. Så den sidste, som sådan er lidt den, hvad kan man sige, den nye dreng i klassen, som egentlig ikke har været introduceret før, det er klimasyn. Den lægger sig egentlig meget op af metodikken i energisyn og vil basere sig egentlig på mange af de samme elementer, men her kigger vi så udelukkende på CO2 og ikke energi længere. Det vil sige, at man kortlægger virksomhedens CO2-udledning, og man identificerer muligheder for CO2-besparelser. Ligesom energisynet er det resultatet en rapport med en kortlægning og anbefalinger til besparelsestiltag. Senere hen så vil Rasmus komme ind på, at klimasynet er simpelthen nødvendigt for, at man kan opnå midler i den nye omstillingspulje. Men det vil Rasmus komme mere ind på. Men ellers så er det fordi, at Energistyrelsen ønsker, at man ligesom får kortlagt
udledninger, som ikke nødvendigvis kun baserer sig på energiforbrug. Så hvem rammer lovkravene, og hvad er fristen? Jamen, og det viser det her slide så heldigvis også, det var også det, jeg lige skulle sige. Jamen, klimasyn skal man faktisk have udarbejdet, uanset om man ligger i den store pulje, altså over de der 23,61 GWh, så skal man have lavet klimasyn. Man skal også have lavet klimasyn, hvis man ligger mellem 2,78 og 23,61. Det vil sige, hvis man er omfattet af ordningen overhovedet, så skal man have lavet klimasyn. Så selvom man ofte kan referere til det som energi- og klimasyn, jamen så er det vigtigt at sige, at klimasyn er en konstant, der vil uanset eksistere, og uanset hvad skal udarbejdes i jeres virksomhed, hvor at afrapporteringen på energi afhænger af, hvor meget energi om I bruger. Mellemmeget kan man sige, eller rigtig meget. Yes. Fristen for klimasyn det er i alle tilfælde 1. august 2026. Men derudover så er der andre frister også, for eksempel for energisyn, og de virksomheder, som ikke har været omfattet i ordningen før, der er fristen for energisyn faktisk 1. august 2025. Og hvis man vælger at implementere et energiledelsessystem, så vil det være samme frist. Altså, dog vil der selvfølgelig måske være mulighed for at få en lille smule udsættelse, fordi vi allerede er ret sent i forhold til at skulle implementere et energiledelsessystem til 1. august 2025. Så det skal man lige være opmærksom på. Men ellers så gælder ens gamle frist, hvis man har været omfattet af ordningen før, det vil sige, at man er en stor virksomhed, man har fået lavet energisyn, eller hvis man er SMV og har fået lavet et energisyn, jamen så vil det være 4 år fra det seneste udarbejdede energisyn, der ligesom gør sig gældende for, hvornår ens frist er. Der er sådan et lille eksempel med her, som også Energistyrelsen også bruger, det vil sige, hvis du har fået lavet det 10. marts 2022, jamen så er dit energisyn 10. marts 2026, i stedet for 1. august 2025. Altså så den følger ligesom den gamle frist. Og egentlig gør det samme sig gældende for energiledelse. Det vil sige, at de store virksomheder, som også har et stort energiforbrug, jamen der vil det også være 4 år, som vil være fristen igen. Det vil sige, at hvis det var 10. marts 2026 eller 2022, man fik udarbejdet et energisyn, jamen så vil det være 10. marts 2026, at man skal have et gyldigt certifikat i energiledelse. Så er der det med offentliggørelse af handlingsplanen, som jo også er blevet et krav. Og der er 3 krav til det. Jamen, det skal underskrives af ledelsen, og det skal forelægges ledelsen. De to, de hører selvfølgelig unægteligt sammen. Altså, hvis de er blevet underskrevet, så er de nok også forelagt ledelsen. Og så skal de offentliggøres på hjemmesiden, som er sådan det nye ben. Og her er det vigtigt at sige, at Energistyrelsen har udarbejdet en handlingsplan, som gerne skal offentliggøres. Der får man indsat projektnavnet, og så vurderer man, om projektet skal gennemføres. Og så den sidste, man skal vurdere, det er, jamen, hvis projektet ikke gennemføres, jamen, hvad skal der så til for, at projektet ligesom kan blive gennemført? Og det skal så lægges op på ens hjemmeside. Vi er i dialog med Energistyrelsen om, hvad man gør, hvis man ikke har nogen hjemmeside. Så der vil nok komme et efterspil, og hvis man gerne vil lige vil vide lidt mere om det, så er du velkommen til at skrive til mig. Men i hvert fald så er det et krav nu, at og det er jo Energistyrelsens forsøg på at vise, at de virksomheder, som ikke ønsker at gennemføre energibesparelsestiltag, som har en lav tilbagebetalingstid, så vil de gerne forsøge at hænge dem en lille bit smule ud. Yes. Så til hvad sådan lidt mere i dybden, hvad er et energi- og klimasyn? Jamen, som regel så starter processen ved, at vi jo har en indledende kontakt. Så kører vi et opstartsmøde og fastlæggelse af fokus og omfang. Hvad skal der til? Og når vi så er blevet enige om, jamen, hvad er scopet, så begynder vi at indsamle data om energiforbruget og virksomhedens bygninger og processer. Og så skal vi selvfølgelig også fysisk besigtige virksomhedens fabrikker, eller butikker, eller andre sites. Og så vil vi lave en analyse af det energiforbrug og forslag til energibesparelser, som jo i virkeligheden er 2 af formålene med at lave energisyn. Så sammenfatter vi det hele i en rapport, og så bliver resultaterne fra rapporten selvfølgelig præsenteret til sidst. Det er sådan en gængs procesplan. Så er der kommet en lille smule skærpelse i forhold til,
hvor mange besigtigelser der egentlig skal foretages i forbindelse med et energisyn. Hvor førhen, der kunne man godt slippe afsted med, jamen det var cirka 10% af den samlede mængde sites, man havde i virksomheden. Så er det nu blevet skærpet i forhold til, at hvis man har 1-5 antal sites, jamen så er det alle enheder, der besigtiges. Hvis man har 6-15, så kan man nøjes med 6. Og hvis man er over 16, så skal man faktisk bruge den her formel her, for at identificere, jamen, hvor mange af de ensartede enheder skal man egentlig ud og besigtige. Og ja, der kan jeg sige, at sådan en relativ tommelfingerregel, hvis man har 50 sites, så ender vi i de der 17 styks. Så det er en relativ kraftig skærpelse i forhold til mængden af besigtigelser, der skal foretages i forbindelse med et energisyn. Når vi så går i gang med energisyn, så starter man selvfølgelig ud som en trakt, man kan sige, man starter helt oppe, og man starter simpelthen bare med at kigge på, jamen, hvordan fordeler energiforbruget sig i virksomheden. Jamen, så er der en eller anden mængde, der går til el i det her fiktive eksempel, så er det 73,7%. Sådan så man ligesom får synliggjort, jamen, hvad er det for energiarter, vi bruger mest af. Derefter så kommer der nogle analyser på elforbruget, hvor man kan se, jamen, nogle gange så laver vi dem, hvor man kan se, hvordan de har udviklet sig hen over årene, hvis vi har data til det. Og om ikke andet, så laver vi i hvert fald en specifik kortlægning, sådan så man kan se, hvad det er, el egentlig går til. Altså sådan så man helt ned på komponentniveau egentlig kan se, jamen, til ventilation, der går 14%, til varmepumperne, der går 9% og så videre. Så laves der også en elbelastningsprofil, hvor man ligesom kan se, det der er formålet med øvelsen, det er at identificere tomgangsdrift. Altså hvor meget elforbrug der egentlig er i virksomheden, når der ret beset ikke burde være noget elforbrug i virksomheden. Så der man kan selvfølgelig også se middellast og makslast, men den der er rigtig interessant er minimumslasten, hvor man så ligesom kan se, jamen, er der muligt, og hvorfor kører kompressoren i weekenden og sådan noget. Og så til sidst så præsenterer vi selvfølgelig de energibesparelsestiltag, som vi måtte have fundet ude på sitet, som kan være mulige at implementere. Der vil selvfølgelig både fremgå en energibesparelse, en besparelse i kroner og øre, en investering, en CO2-besparelse og en tilbagebetalingstid. Og der kan man gøre det på lidt forskellige måder. Altså det her vil være sådan den lovpligtige tilgang til det, hvor man får listet alle de muligheder op, man har. Og så skal man egentlig selv vurdere det. Derfra så er der selvfølgelig mulighed for at kigge på, og når vi præsenterer det, så vil det selvfølgelig også være klart, at vi kigger på, jamen varmegenvinding fra hydraulik i det her tilfælde, jamen der har du en tilbagebetalingstid på 1,8 år. Kunne det ikke være, at vi skulle starte med at prøve at undersøge den vej først? Og der bliver selvfølgelig også i forbindelse med tiltagene præsenteret, hvor stort et tilskud man vil kunne opnå, sådan så at projektet kan finansieres bedst muligt. Man kan selvfølgelig også udvide det en lille smule i forhold til den lovpligtige. Så kan man gå ind og score projekterne, sådan så at man scorer baseret på energibesparelse, tilbagebetalingstid og CO2-besparelse, og så kan man så sammenholde det med kompleksiteten af indførelse. Og der kan man så ligesom lave en analyse af, jamen det er klart, at op i højre hjørne, det kvadrant, der er oppe i højre hjørne, jamen det vil være de lavest hængende frugter, der er hos virksomheden lige nu. Det er det, der vil have den største effekt på de 3 scorede parametre, og det er det, der har den laveste kompleksitet. Så det er også muligt at lave flere analyser i forhold til de her energibesparelsestiltag. Så det kunne være et eksempel, der så sådan her ud, jamen så får den en eller anden score på 7,5 for eksempel for den bedste, og så har den en høj score på kompleksitet, hvilket betyder, at den er nem, eller den er svær at implementere, så den vil blive placeret nede. Og så kombinationen af de to giver selvfølgelig placeringen på matrixen. Så der er muligheder for at udvide sit energisyn med flere analyser selvfølgelig. Men det var simpelthen lige det i første omgang. Nu prøver vi lige at stille tilbage til studiet. Så vil jeg gerne starte med dig, Jeppe. Jamen, Jeppe, du har jo netop modtaget sådan 90% af energi- og klimasyn, og egentlig været igennem det meste af processen.
Så måske kan du sætte på, hvordan du synes, processen den har været? Jamen, jeg synes jo, du har talt godt ind i præcis, hvordan vores proces også har været. Vores kan man sige, kontakt startede jo med, at vi var forpligtet til et energisyn her fra 1.1.25. Og kan man sige, i den samtale, så ledte det sig jo hen til, at der nu var det nye omkring klimasyn også. Og det var jo så igennem den dialog, at vi så blev enige om, at det gav faktisk mening, at nu, da vi havde energisynet, så valgte vi at samle både energi- og klimasyn, fordi der er mange af de samme ting, som går igen. Og så kan man sige, så har vi jo valgt, jeg tænker, at der måske er forskellige måder at kan man sige, gøre det på, men så har vi jo valgt at have et samarbejde med jer, hvor vi netop lagde kortene på bordet. Det er det, vi har data, det er det, vi kan dele nu, og på baggrund af det, hvordan skal vi så have en proces med jer? Så jeg tænker, at det har været forholdsvis simpelt for os, kvæg god rådgivning, at vi så har haft den her proces kørende med jer. Så det vil sige, til at starte med, så ligger der jo et større stykke arbejde hos virksomheden, hos os, i form af at dele det, I efterspørger for at kunne gøre jeres arbejde. Men derefter, så vil jeg sige, så har det jo været meget på jeres hænder, og kan man sige, køre processen, analysere data, være ude og besigtige. Vi er også en virksomhed med forholdsvis mange lokationer rundt omkring i Danmark. Så jeg mener, at det var 16 lokationer, vi skulle have besigtet. Så derefter fra at have, kan man sige, leveret det, I har haft brug for, jamen så har det jo egentlig bare været en løbende status. Hvordan går det? Og hvis der har manglet noget, så har vi sendt det, for selvfølgelig ikke at stoppe processen. Så jeg vil sige, indtil nu, som du selv siger, 90% færdig. Indtil nu har den været god, processen med jer. Også i forhold til besigtigelserne ude omkring vores salgslokationer og værksteder. Det har været en god oplevelse for dem, som nu engang har taget imod Anders, som er vores kontaktperson for jer. Så alt i alt indtil videre en god proces, hvor man kan sige, at vi er blevet guidet, for der er ingen tvivl om, at klimasyn kom jo ind i vores erindring kvæg, at I delte det med os, og så den vej igennem fik struktureret en proces for Nick Christiansen. Ja, og når nu du så lige nævner jeres site, så kan du så ikke sige sådan et på, hvordan I sådan generelt arbejder med bæredygtighed i Nick Christiansen? Hvordan passer det her egentlig ind i jeres sådan arbejde med generel bæredygtighed? Ja, bæredygtighed, det er jo det er et virkelig, virkelig bredt begreb. Sådan for måske at sætte kontekst på, hvem Nick Christiansen er, så er vi jo en familieejet virksomhed med omkring 1300 ansatte i primært Danmark, men fordelt også i Tyskland, Finland og Baltikum. Men de primære aktiviteter i Danmark. Og grunden til at nævne det her med familieejet virksomhed, det er også fordi, at bæredygtighed ligger forankret op ved dem, vores ejerled. Og det gør også, at vi på nogle områder, kan man sige, kan foretage nogle investeringer, som er længere sigtet, langsigtet, som måske ikke alle andre virksomheder vil gøre. Så man kan sige, bæredygtighed eller ESG er en, kan man sige, integreret del af vores koncernstrategi. Og du har selv været ude og se vores nye hovedsæde, som vi netop er flyttet ind i her for 1,5 måned siden. Meget imponerende også, når vi snakker bæredygtighed, altså med, jeg mener, det er 184 solceller på taget, og det er genbrugt beton i bygningen, og det er en stor nedgravet regnvandsbeholder, som kan tage, tror jeg, 20.000 liter, som så bliver brugt. Så bæredygtighed fylder meget i Nick Christiansen, hvor vi prøver at, kan man sige, at være med til at gå mere og mere den vej. Vi er som sagt inden for bilbranchen, så vi kan også være med til at, kan man sige, pushe mere mod elbiler som et andet tiltag. Og imod energi og klimasyn, jamen vi har også valgt at investere i et EMS-system, altså i forhold til at kunne tracke vores forbrug,
kan man sige, live, eller i hvert fald være team, for at kunne være med til at ligesom at skabe den transparens, at kunne være med til at forstå, hvad er det, vi gør, og hvad er det så, vi kan gøre bedre. Og for at linke over til den sidste del af det spørgsmål, jamen det er jo der, det rigtig linker godt mod hinanden. Vi har sat reduktionsmål på, hvad er det, hvor meget vil vi gerne reducere. Og når vi i et energi- og klimasyn netop modtager nogle konkrete ting, vi kan reducere på, jamen så gør det også nemmere for os, kan man sige, at forholde os til, hvad er det, vi så skal gøre. Og det er jo der, det går i godt samspil. På en eller anden måde linker det jo alt sammen, alt det, vi er i gang med, både i forhold til ESG med CSRD og med energi- og klimasyn. Så ja, så en kort fortalt omkring, hvad vi gør i Nick Christiansen-gruppen. Fedt. Tak, Jeppe. Jamen, og dig, Rasmus, i forhold til det, du lige hørte, og som jeg ved, at du vidste i forvejen. Men kan du så ikke lige sådan, med din lange erfaring, sådan lige sætte et på, hvad du synes om de nye regler her? Jo, det vil jeg gerne. Altså man kan sige, at de her regler, det er jo noget, vi især som konsulenter synes rigtig godt om, fordi vi vil jo gerne, når vi er ude i en virksomhed, og vi snakker optimeringer og klima og bæredygtighed og alle de her keywords, så kan man sige, det her med at få det kortlagt og få det lavet en firkant og sat det i proces, på den måde kan man også sætte rigtigt ind. Så man kan sige, det her med, at det er gået fra, at det var baseret på antal medarbejdere og økonomiske aspekter, til at det er gået over til, at det er energiforbrug, det er rigtig godt. Det gør, at man kan tage fat, hvor problemerne er i forhold til energiforbrug og CO2-udledning. Så jeg ser egentlig, og jeg tænker, NGS ser, at de her regler, de er rigtig gode for vores kunder, men også for, kan man sige, den grønne omstilling generelt. Så jeg er godt tilfreds med de nye regler. Ja. Jamen, noget af det, som reglerne uden tvivl medfører, det er jo en øget arbejdsbyrde. Både fordi der er kommet et klimasyn, og for mange af de store virksomheder, så betyder det jo også, at der er nogen, der skal implementere energiledelse. Men hvordan ser I sådan, men udover, inden jeg stiller spørgsmål, så udover det, så er SMV'erne, de er selvfølgelig også inkluderet nu, og har jo ikke været det førhen. Det vil sige, der er jo en arbejdsbyrde, de slet ikke har været vant til før, hvor de nu også skal sørge for, at de er compliant. Hvordan ser I arbejdsbyrden ude i virksomhederne? Synes I, at det er rimeligt, eller har vi noget for meget? Det kan være, at du vil starte, Jeppe. Sådan også hos jer. Så hvordan du ser arbejdsbyrden hos jer? Ja, hvis vi taler, kan man sige, hvis vi taler det her bredt, så er der ingen tvivl om, der rammer rigtig meget, også for en virksomhed som os lige nu. Nu synes jeg, vi er en størrelse, som måske også er en fordel, fordi jeg kan selvfølgelig kun svare på, hvordan det rammer os. Men der er jo ingen tvivl om, at der er meget. Jeg skal ikke kunne sige, om det er for meget eller for lidt. Det kan jeg ikke, men der er ingen tvivl om, der rammer meget rigtigt lige nu. Men det er også nu, vi har en mulighed for at gøre en forskel, og det er jo også det, jeg synes, vi som forholdsvis stor virksomhed også har en forpligtelse til at forholde os til det her. Så hvis det er mod, kan man sige, energi- og klimasynet, som jeg taler ind i, så er det jo ikke fordi, at, kan man sige, arbejdsbyrden for os nødvendigvis lige her nu er den største på den del, men det er jo ingen tvivl om, at det er endnu en omkostning, du tilfører en virksomhed, men det skulle jo så også gerne være, at de ting, man får præsenteret, så kan være med til, at man implementerer nogle af dem, og så har en besparelse på sigt. Ja, og jeg vil godt lige supplere op, at der er mange nye regler, og selvfølgelig skal det give mening, og det er også sådan lidt NGS' filosofi omkring det her med energisyn, klimasyn, energiledelse, klimaregnskaber osv. Det skal skabe værdi efterfølgende. Det skal ikke bare være noget, der bliver lagt i skuffen. Så det er jo det her med at gå ind og kigge på det, på de projekter, der opstår ved at gå ind og kigge på det. Og det er jo det, der skulle gerne finansiere vores arbejde ude ved den enkelte virksomhed på sigt, at man får noget på bundlinjen ud af at gå i gang med det her. Og selvfølgelig overholder regler og krav, og kan bruge det også til marketing, at man har helt styr på ens energiforbrug og ved meget med udledning af CO2 osv. Jamen, det synes jeg var et rigtig fint svar. Og hvis sådan skal runde energi- og klimasyn sådan en lille bitte smule af, inden vi skal over og høre et spændende indlæg om tilskud og dig, Rasmus, så hvis I nu skulle give 2 gode råd til virksomheder, som netop står over for forpligtelsen, hvad er så det første, der sådan lige
kommer frem hos jer? Det kan være, du vil starte den her gang, Rasmus. Jeg tænker egentlig, altså, tage fat i et konsulenthus, finde ud af, hvad er det for nogle regler, man skal overholde, og de krav, der er, og så få snakket det igennem, hvor meget kan man selv bidrage med, og hvad har man kapacitet til, og så få lavet en god plan over det, og bruge det. Altså brug det til noget, der skaber værdi, i stedet for at tænke, det er bare nogle regler, man skal overholde, så brug det til at finde projekterne. Tænk ind i alt det, man har overvejet i løbet af årene. Så det tænker jeg, det er i hvert fald det, jeg spiller ind med. Ja, meget enig. Altså, for os at se selvfølgelig at søge hjælp udefra til det her. Være ærlig eller være transparent med, hvor man er. Få lagt en plan på baggrund af det. Så tror jeg, der blev nævnt en vigtig pointe, at det her, det skal jo leve i virksomheden. Og for os, for at give det eksempel også, og for at tale ind i min egen rolle, det her, det skal også ud og leve i en virksomhed, som er også lokalt de forskellige steder. Og det er jo en rigtig god måde også, at man får nogle andre øjne på de forskellige lokationer. Fordi helt enige, vi skal bruge det, vi får ud af det. Og det er jo det, igen linket mod det andet arbejde, der ligger generelt i en virksomhed som vores for ESG og CSRD, og de mål, vi har på reduktion. Jamen, så ligger der jo et rigtig godt stykke arbejde, man kan tage fat i, hvor man siger, at det her det er en prioriteret liste over besparelsestiltag, som man kan udføre. Her er der mulighed for tilskud, og det kommer vi ind på senere. Og det her det er en forventet kan man sige, tilbagebetalingstid. Så jeg synes jo, der ligger, man får rigtig meget godt ud af det, og helt ind i, det er jo netop det, man skal så huske at bruge, og det er også derfor, jeg nævnte, at kan man sige, det her det er en integreret del af vores strategi, og det tror jeg, det er vigtigt. Og så at man netop får det ud at leve lokalt i ens virksomhed, de her projekter. Fedt. Jamen, jeg tror, at vi vil gå videre, og så skal vi høre lidt om tilskud. Inden vi lige sætter det helt i gang, så vil jeg sige, at hvis I har nogle spørgsmål, så send dem i chatten, og så kommer vi tilbage til en anden omgang her, hvor vi lige diskuterer lidt om det, vi lige har hørt fra Rasmus. Så endelig bidrag i chatten, hvis der er noget, I føler, I godt lige kunne tænke jer uddybet, eller hvis der er noget, I føler, vi slet ikke har sagt. Yes. Skal vi ikke lige... Jeg er på her, ja. Jeg skal snakke lidt om tilskudsmuligheder, og jeg vil lige se, om jeg kan finde ud af det her først og fremmest. Det kunne jeg godt. Jeg vil starte med erhvervspuljen, som er en pulje, vi har haft siden 2020, som er målrettet til industri og erhvervsvirksomheder i Danmark. Og det er en rigtig, rigtig god pulje, som vi har hjulpet rigtig mange virksomheder med at få tilskud til energioptimeringer og diverse projekter, hvor man kan spare noget på ens energiforbrug og også CO2-reduktioner. Og man kan sige, at den ordning, der kom en ny bekendtgørelse her i sidste uge, og den åbner op her i midt januar, februar. Vi er mange, der stadigvæk at få vejledningen ud på den. Jeg mener, det er 1. februar, den åbner op igen. Den er lukket lige nu, men så starter den op og kører frem til 1.11. Og den er baseret, eller bliver vedtaget på finansloven hvert år, og den kører egentlig frem til 2030 som udgangspunkt. Den er vedtaget i forbindelse med det her brede energiforlig tilbage i 2019. Og man kan sige, at de vigtigste vilkår i den ordning, det er jo egentlig, at per sparet kilowatt-time kan man få 10 øre per levetidsår. Og så kommer det her per levetidsår. Hvad betyder det? Det betyder, at Energistyrelsen har lavet et skema, hvor de har egentlig inddelt forskellige kategorier i forhold til, hvad er det for et tiltag, man investerer i. Og det er egentlig, typisk ligger det fra 8 til 12 år i levetid. De fleste projekter ligger på 8-10 år. Og det vil sige, at man kan få rigtig mange penge på energibesparelser. Derudover kan man kigge ind i CO2-reduktioner, hvor man kan få 500 kroner per sparet ton CO2 per levetidsår.
Og så kan man sige, så er der selvfølgelig nogle krav til de her anlæg, at de skal have været i drift i minimum 2 år, før man kan udskifte eller optimere på dem. Og så tilbagebetalingstiden på de her projekter, inklusiv tilskud, det er minimum 2 år. Og så er der jo noget med, at Energistyrelsen ikke vil modtage for små projekter, og det kan heller ikke svare sig at gå ind i alt for små projekter, og det er, at de skal være over 10.000 kroner kan man sige, berettet i tilskud. Projekterne, når man først har søgt ind, jeg kommer ind på sådan ansøgningsprocessen i det her efterfølgende, men når man først har søgt ind, så har man 2 år og 3 måneder til at realisere projektet, fra at man har godkendt projekter over ved Energistyrelsen. Så hvis man kigger ind i de her vilkår, og så sådan regner det lidt om, fordi nu når jeg sidder og siger 10 øre per sparet kilowatt-time og 500 kroner per sparet ton CO2, det er lidt svært at forholde sig til. Men altså det svarer cirka til, at man kan få omkring 65-70 øre per kilowatt-time, man sparer. Og det vil sige, at hvis man sparer 100.000 kWh, så giver det de her 60-70.000 i tilskud. Og det kommer selvfølgelig an på, hvilket projekt og hvilket energiart man konverterer fra til. Men det er sådan lidt en tommelfingerregel. Og hvis man kigger på CO2-reduktionerne, så er det omkring de her 8-9 kroner per kubikmeter gas, man konverterer væk fra over til noget vedvarende energi eller liter olie. Så der er nogle muligheder i den her ordning. Ligesom energi- og klimasyn og energiledelse, så er der jo også det her med, at der er nogle krav i forhold til, hvilken størrelse virksomhed vi snakker ind i. Og hvis man er en lille virksomhed, kan man maksimalt få 50% af investeringssummen. Mellemstor, så er det 40%. Og hvis man er en stor virksomhed, så er det de her 30%. Og der skal man så lige være opmærksom på, at det ikke bare er en til en. Det vil sige, at man i først og fremmest kigger man på besparelsen, altså reduktionen af CO2 og kilowatt-time-besparelsen, men man kigger også på det anlæg, man sætter op, hvor Energistyrelsen går ind og siger, at man skal sammenholde det med et ikke-energieffektivt tiltag. Og det vil sige rent faktisk, at man trækker 15-20% fra, når man kigger på, nu bliver det sådan lidt komplekst, men i stedet for 50%, så svarer det cirka til 43% af investeringssummen. Og det er på alle de her, også mellemstore og store, at den er reduceret ned. Det var ikke lige sådan, jeg skulle trykke. Det var der. Ansøgningsprocessen. Det er egentlig den måde, vi håndterer det på. Det er, at hvis vi har en virksomhed eller en kunde, der gerne vil kigge ind i det her, så tager vi en snak med dem omkring, hvad er det for et projekt, vi kigger på, hvad er det for et energiforbrug og så videre. Og så laver vi en overordnet energiscreening på tiltaget eller projektet. Og ud fra det, så laver vi en kontrakt med virksomheden, og så går vi i gang med selve ansøgningsprocessen, når vi har styr på kontrakten. Og det er fra, at vi går i gang til vi sender det ind, der går typisk, alt efter om der skal laves målinger på det, der går typisk 4 til 5 uger. Det kan gøres hurtigere, men det er selvfølgelig også lidt i forhold til det datagrundlag, vi har til at ansøge ind på. Der er nogle skarpe krav på de her projekter i forhold til, at det skal være baseret på fakturer eller målinger. Så det er jo meget vigtigt, at man får styr på det. Når vi har sendt ansøgningen ind, så må virksomheden egentlig påbegynde arbejdet, når vi har sendt den ind og fået en kvittering fra Energistyrelsen. Det er godt nok mod egen risiko, og det vil sige, at vi har jo ingen garanti for, at projektet bliver godkendt over ved Energistyrelsen. Så det er jo af virksomheden frit for, om man vil gå i gang eller vente til man har den endelige godkendelse. Og der går typisk, nu skal jeg selvfølgelig passe på, hvad jeg siger, fordi det er meget forskelligt alt efter hvilket projekt man søger ind, men altså det er sådan 2 til 4 måneder fra vi sender ind til vi har et tilsagn på de her projekter. Og når vi har et tilsagn, så kan man sige, så har man 2 år og 3 måneder til at realisere projektet. Når man har realiseret projektet, så skal vi lave en ansøgning igen. Der skal vi lave en udbetalingsansøgning på projektet, hvor vi skal gå ind og godtgøre, at det vi sendte ind i første omgang også passer med virkeligheden og det, der er realiseret. Og der er det ofte, der skal laves eftermålinger og lignende for at
dokumentere den her energibesparelse. Når vi har gjort det og sendt ind, så er det, at Energistyrelsen skal godkende det materiale, og der går så typisk yderligere 1 måned til 2, og så bliver pengene udbetalt til virksomhedens nemkonto. Så det er sådan lidt den overordnede proces i de her i erhvervspuljen. Skal jeg ramme igen? Hvis man så kigger ind i altså Danmark er jo et tilskudsland, og det er jo både godt og skidt, men hvis vi kigger ind i 2025, så har vi den her før omtalte erhvervspulje, som har kørt en del år efterhånden og blev brugt til rigtig mange projekter. En rigtig fin pulje. Derudover startede el-lastbilpuljen, eller tung transport. Den startede sidste år, hvor der kunne blive søgt ind i august, som der er også rigtig mange, der har fået glæde af. Den forventer vi, der kommer her i 2025 igen, og det er egentlig til, kan man sige, specifikt til el-lastbiler og ladeinfrastruktur til el-lastbiler på virksomhederne. Og så er der den her omstillingsstøtte eller pulje, som er målrettet til CO2-tunge virksomheder. Og når jeg siger CO2-tunge virksomheder, så kan man sige, det er delt op i en driftsstøtte og en investeringsstøtte. Driftsstøtten, den er specifikt til de helt tunge virksomheder, og så en vurdering fra vores side af, der er ikke kommet specifikt bekendtgørelse på den endnu, det er, at det omhandler 20-30 virksomheder herhjemme, så det er de helt store. Men det, der er rigtig interessant, det er også, der er kommet den her investeringsstøtte, hvor der er kommet en bekendtgørelse til den, hvor det omhandler virksomheder, der bruger over 1.500 ton CO2 i gennemsnit over de sidste 3 år. Og det er egentlig langt hen ad vejen mange af dem, der også skal lave klima- og energisyn, der kan komme ind i den. Og kravet for at komme ind i den, det er jo, som Kasper også var inde på, det er det her klimasyn, man skal have på plads, inden man kan ansøge i den. Og man ser egentlig den her investeringsstøtte som en forlængelse af erhvervspuljen i den forstand, at der er mange synergier i den i forhold til, hvordan og hvorledes man skal søge ind i den. Det, som man skal være opmærksom på, det er igen, at det er fossil brændsel og CO2, man kigger ind i, så man kan sige, hvis man bruger biomasse eller el, så er det svært at få midler i investeringsstøtten. Det er, hvis du bruger gas, olie, kul, det er der ikke så mange, der bruger mere, men der er nogle få, så kan man egentlig søge ind i den. Puljen, den starter her i februar, og der er sat 35 millioner af næste år, og så stiger den hen over årene, og i alt er der sat 1 milliard af til puljen. Og den når egentlig op på omkring, jeg mener det er, nu skal jeg lige se mine noter, nu bliver det lidt pinligt, nu kan jeg ikke engang huske det, 202 millioner i 2027, men de kommende 2 år, der ligger den på henholdsvis 35 og nogle af 40 millioner. Så hvis man er interesseret i at kigge ind i den, så skriv til os, fordi så skal vi nok prøve at hjælpe med at sætte noget klar til det. I og med puljerne ikke er så store, så er det der med at få gjort det klar på den rigtige måde til at starte med, fordi det er egentlig omhandler lidt det her første mølleprincip, og så er der selvfølgelig også nogle andre parametre i projekterne, der bliver kigget igennem. Yes. Det var egentlig det, jeg havde sådan lidt i forhold til tilskud, så man kan sige, 2025 bliver egentlig et rigtig, rigtig fint tilskudsår i forhold til, at lige pludselig har vi 3-4 puljer, der er målrettet til erhverv- og industrivirksomheder i Danmark. Og der er masser af muligt for at få finansieret dele af den grønne omstilling i det, man kigger ind i. Og så synes jeg, at det er værd at nævne, at nu snakker vi klima, og vi snakker energisyn og energiledelse, men der ligger også noget over ESG og klimaregnskaber og den del. Og mange af dem, det er egentlig mange af de samme ting, man går ind og kigger på. Så det er mere at få kigget på helheden, så man ikke begynder at bruge penge på et energi- og klimasyn, og så 2 måneder efter begynder at kigge på et klimaregnskab eksempelvis. Det kan man lige så godt få lavet på en gang, fordi det vil spare noget tid. Fordi det er de
samme parametre, man kigger på. Men lad os hoppe over i studiet til Kasper og Jeppe. Nu skal jeg se, om jeg kan... Nej, det var vente. Sådan der. Sådan der. Tak for det, Rasmus. Så let. Jamen, jeg vil lige starte med at tage de spørgsmål, der lige er kommet ind. Blandt andet så stiller Leif et fint spørgsmål omkring, hvorvidt det er virksomhedens egen ansvar at finde ud af, om man er omfattet af energisynen, eller om der er en myndighed, som giver besked. Jamen som udgangspunkt, så har vi jo et tillidsprincip her i Danmark. Altså, det er faktisk umuligt for Energistyrelsen at finde ud af, hvorvidt man er underlagt reglerne eller ej. De har faktisk ikke adgang til dataet. Men de sagde på vores møde med dem, at de forventer jo, at danske virksomheder er lige så hæderlige, som de jo altid har været. Og hvor vi i Danmark har nok en lidt anden tilgang til det at være compliant, end man måske har andre steder, både i Europa og i verden, hvor man måske prøver at dukke hovedet en lille smule mere, hvor der er brug for mere kontrol, så har de faktisk en forventning om styrelsen, at man selv kan løfte den del af det. Og så var der en anden, der også fint spurgt, hvordan håndhæves kravene så? Er det Energistyrelsen, der udfører stikprøvekontroller, om man er omfattet? Og det er fuldstændig korrekt. Det er i hvert fald Energistyrelsen, der er den korrekte myndighed. Førhen der havde Energistyrelsen mulighed for rent faktisk at se alle de her oplysninger om, hvorvidt man var en stor virksomhed online. Altså det var offentlige oplysninger. Det har de har ikke adgang til som jeg også sagde før, de har ikke adgang til oplysningerne mere. Men de har givet sig selv muligheden for i bekendtgørelsen at kunne udstede bøder. Det er ikke specificeret, hvor stor bøden er, eller om der skal 3 eller 30 advarsler til, inden man får en bøde. Det er bare, der er givet en mulighed for det i bekendtgørelsen. Så der er en teoretisk mulighed for, at de kan give en bøde. Dog vil jeg sige, at det samarbejde, vi har haft med dem indtil videre, og når vi spørger om fristudsættelse og sådan noget, altså de er meget large lige i øjeblikket, fordi at de her regler her er nye, og de ved godt, at det er en stor omvæltning for mange virksomheder. Der er også noget af det, vi ikke har berørt så meget i dag, det har været, der er jo nogle erhverv, som jo er blevet inkluderet i ordningen, som jo ikke nødvendigvis hvad kan man sige, målgruppen for Energistyrelsen af ordningen. Det kan for eksempel være transporterhvervet, som har et kæmpe energiforbrug, og det er jo selvfølgelig hvad kan man sige, relevant nok at have dem med i et eller andet omfang, men de er lige pludselig blevet pålagt relativt hvad kan man sige, mange elementer fra myndighederne. Ja, man kan sige, at tidligere har der egentlig været en såkaldt negativ liste inde på Energistyrelsens hjemmeside på virksomheder, der ikke har fået lavet energisyn. Så det er jo det er potentielt sådan noget, man måske kan kigge ind i, at det bliver lagt ud til offentlig skue, at man ikke overholder energi- og klimakravene. Og det tænker jeg, det er der ikke rigtig nogen virksomheder, der gider at blive lagt ud på nettet, hvor man kan gå ind og se det. Og så er der jo noget med, når det er baseret på energiforbrug, så er der jo adgang til Danmarks energistatistik, hvis i sidste ende, at man går den vej. Men jeg tror, som Kasper siger, nu er det jo, har man en god tiltro til de danske virksomheder, og det kan vi også kun genkende til. Dem vi snakker med, de vil gerne det her. Det giver god mening. Ja. Og så kommer det vel i forlængelse af hele også arbejdet, som også blev nævnt, at det noget af det hører sammen, altså det her med CSRD og ESG, at flere virksomheder bliver ramt næste år, 2026 eller endnu flere virksomheder, og der kan man sige, der er det jo også en del af ens årsrapport, og dermed også, kan man sige, meget af det offentligt tilgængeligt, i hvert fald for flere virksomheder. Ja. Og det er selvfølgelig også det, der er flere virksomheder, der er blevet involveret, og der er blevet mere vant til at arbejde med energi og bæredygtighed. Så der er selvfølgelig også noget af det i tilvænning. Rasmus, der er faktisk også kommet et spørgsmål specifikt til dig. Hvis man vil skifte fra gas til el til proces, vil det øge behovet for kilowatt-timer, men minimere CO2. Og minimeringen af CO2 vil være forholdsvis lille på grund af det tilgængelige energimix. Ved I, hvordan man ser på det? Ja, altså man kan sige, at Energistyrelsen lige nu ses gas som en ting. Lige meget, om man i princippet, nu skal jeg selvfølgelig passe på, hvad jeg siger, om man køber certifikater ind, eller om man gør det ene eller andet, så ses gas som fossil brændsel. Og det vil sige, at det kan godt være, at du kommer til at bruge mere energi ved at konvertere til el, men du får egentlig de her 500 kroner per tons CO2, du reducerer det med.
Så det er tilskudsberettet, og der er et rigtig, rigtig fint tilskud til sådan et projekt. Ja, også det, som Energistyrelsen også gør, det er jo, at den CO2-faktor, der er for el, er jo en fremskrevet for 2030. Det vil sige, det er derfor, at du får faktisk en stor CO2-besparelse, selvom at du selvfølgelig måske har været inde og slå det reelle CO2-aftryk op inde på Energinets hjemmeside. Jamen, så er det faktisk meget mindre, altså man arbejder jo med en faktor 6 mindre næsten må det være, end den, der reelt set er i det danske energimix lige nu. Og så bliver du egentlig også skubbet lidt på det her med at konvertere fra især naturgas over til el, at der er nogle faktorer, der bliver ganget på, og det er jo egentlig på baggrund af Ukrainekrigen, og derefter energikrisen i sin tid, at man vil rigtig gerne have, at vi kommer væk fra naturgas, så vi ikke er afhængige. Nu ved jeg godt, at vi mere eller mindre er blevet uafhængige af russisk gas på nuværende tidspunkt, men man kigger stadigvæk ind i det, fordi der er jo den her ikke beskyttede gaskunder i Danmark, og det vil sige, at de større virksomheder, der bruger gas, de kan egentlig blive lukket ned fra den ene dag til den anden. Så derfor vil de gerne give noget tilskud til at konvertere væk fra gas og naturgas. Ja. Og så tager jeg lige hurtigt et sidste spørgsmål, inden at vi lige tager den op i helikopteren med jer to. Der bliver lige spurgt til, om hvis man har kompetencerne in-house til at udføre energi- og klimasyn, om man så må det, eller man er forpligtet til at anvende en tredje part. Man kan godt opnå en certificering in-house i virksomheden. Så vil man skulle bruge Teknologisk Institut på samme måde, som vi er blevet godkendt til at udføre arbejdet, og redegøre for, hvorfor at man har de tilstrækkelige kompetencer. Så for at gøre svaret lidt kort, ja, og det er i ordningen hos Teknologisk Institut, som administrerer det. Stadigvæk Energistyrelsen, der er en relevante myndighed dog. Men hvis jeg lige sådan skal hive den op i helikopteren her til sidst, inden vi er færdige, jamen, så kunne jeg godt tænke mig at se, hvordan I ser tilskud som en driver for den grønne omstilling, altså som et virkemiddel på samfundsskala, og hvor kraftfuldt et virkemiddel I vurderer det er, altså om man kunne, om for eksempel, om det var noget Nick Christiansen, altså hvordan de ser det som en integreret del af deres nødvendige omstilling. Vi kan starte med dig, Jeppe. Jamen, jeg tror ikke, uden at vi ved, der findes tilskud, og jeg tror, at tilskud er en god ting. Jeg tror jo også, man kan tage det hjem i privaten, hvordan man også gør det der i forhold til at vil renovere sit eget hus. Det har jeg i hvert fald selv været igennem i forhold til, at der også findes tilskud der. Jeg tror, at det er jo på samme måde for en virksomhed, så tror jeg, at det er et rigtig godt tiltag at gøre fra kan man sige, Danmarks perspektiv og indføre de her tilskud for, kan man sige, give en hjælpende hånd. I Nick Christiansen ved vi godt, der findes tilskud. Jeg tror ikke, vi vidste, kan man sige, hvor bredt det ramte. Så vi har jo også, kan man sige, nogle eksempler på, hvor vi egentlig havde en mulighed for at søge tilskud, men ikke har haft gjort det. Så det er sådan kort fortalt, og det er jo også en dialog, vi har haft med jer. Og så er der jo selvfølgelig andre, når vi laver større renoveringer, jamen selvfølgelig, så søger vi tilskud der. Men jeg tror, vi var ikke opmærksom på, hvor bredt det egentlig kunne ramme, og dermed har vi nok ikke altid, kan man sige, søgt den vej. Men jeg tror, det er et rigtig godt tiltag, og jeg kan igen kun, kan man sige, tage den hen mod privaten, der tror jeg også, man selv kender det, at det er et godt tiltag, og det tror jeg egentlig er gældende på samme måde for virksomheder. Jeg tror også, det er en nødvendighed for ligesom at gå den vej, også kvæg, at der, kan man sige, kommer CO2-afgifter og andet. Jamen altså tilskud, det jeg tænker, det er en nødvendighed for den grønne omstilling i den forstand, at nu arbejder vi rigtig meget med tung proces og forskellige typer af virksomheder, der bruger meget energi. Og når de sidder og planlægger deres budgetter for det kommende år, så betyder et halvt år eller et år i projekter, altså hvor rentabelt projekterne er, om den hedder 5 eller 4 år, det betyder rigtig, rigtig meget for dem. Så man kan sige, at det her med, der er potentielle tilskud til noget, det gør egentlig, at de bliver valgt ind i deres tilgang til, hvad de vil investere i. Og det ser vi også både på de SMV'erne, men også de større koncerner, at når de skal skrive CAPEX'er til Tyskland, Irland eller hvor de er ejet fra, der betyder projekternes rentabilitet rigtig, rigtig meget.
Selvfølgelig i de her år, der det her med CO2, det betyder også, begynder også at vægte, så ligesom Kasper viste den her prioritering, man kunne gøre af projekterne, hvor CO2 har en eller anden vægtning i det, så begynder det også at betyde mere og mere, men altså bundlinjen betyder bare rigtig meget, og tilskud gør, at man investerer i det her ventilationssystem, der måske har nogle mere effektive motorer og så videre, så det er en del af den grønne omstilling. Jamen, jeg tror egentlig, at det er det, vi når i den her omgang her. Tak fordi, at I vil være med begge to, og tak for jeres gode spørgsmål. Hvis der er yderligere spørgsmål, som vi ikke lige har fået besvaret, så er I meget velkommen til at sende en mail eller kontakte os, så står vi selvfølgelig til rådighed. Ellers så vil jeg ønske jer alle sammen en god arbejdsdag.